Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil vi fortælle jer lidt om naturkatastrofer, specielt oversvømmelser. Følg med. På de næste billeder kan I se pumpestationen, som er bygget ned i Nordmarken. Den hjælper med at pumpe vand ud, når der er oversvømmelser. I Jyllinge har vi haft mange slemme oversvømmelser. I fremtiden bliver det endnu værre. Det skaber stor ravage for mange. Folk mister deres hus, og dyr mister deres bosted. På grund af klimaforandringerne kommer vandstanden til at stige i fremtiden, og stormene bliver voldsommere og kommer oftere. Hvis alt is på jorden smeltede, vil vandstanden stige 65-70 meter. Og i og med, at Jyllinge er en havneby, vil Jyllinge ligge under vand. Hvis det skete, vil Jyllinge se sådan her ud. Ved en normal oversvømmelse i Danmark stiger vandet 1-2,5 meter over det normale. Prøv at tænke, hvis det steg 65-70. Forskere mener, at vi i Danmark kan opleve storme 20-30% oftere i fremtiden, hvis klimaforandringen fortsætter. Vi vil også få 10-20% mere regn om året. Vores løsning til alle problemerne er, at vi laver flere kloakker med et rensningsfilter i, så man kan genanvende vandet, til det kan komme ud i husene, og man kan bruge det i husstanden. Vi vil også bygge højere og flere diger, så Jyllinge er mere beskyttet mod de fremtidige storme. Nå, det var alt for i dag. Tak, vennerne.